Vi skal se lidt på, hvordan vi får oprettet en YouTube-kanal. Og det er ud fra, at man har en kanal i forvejen, og man kunne godt tænke sig at oprette en ny, det vil sige en ekstra kanal. Op til højre op, der kan vi jo se, hvordan vi er logget ind, og hvem vi er logget ind med. Og hvis jeg klikker herop, så kan vi se, at de her forskellige kontis og kanaler, som jeg har oprettet, de ligger her. Og det jeg godt kunne tænke mig at gøre nu, det er at oprette en ny. Så jeg trykker på YouTube-indstillinger her, på tandhjulet. Så kommer jeg ind på en oversigt her, og oversigten her, der kan man se ned for neden, og der kan man se alle mine kanaler, eller oprette en ny kanal. Og der trykker jeg på den. Og så kan vi se her, at der har jeg mulighed for at oprette en ny kanal. Og det er egentlig bare at trykke på den, og så er man i gang med at oprette en ny kanal. God fornøjelse med arbejdet.